Velkommen til endnu en jagtvideo. I den her video skal vi til Samsø over at besøge min efterskolekammerat, som jeg stadigvæk går en del på jagt med. Vi skal på noget andet jagt, og jeg håber, at I vil se med. Jeg prøver at tage med så godt jeg kan under jagten. Det er lidt svært med havljagt, da tingene går så hurtigt, men jeg prøver så godt jeg kan i hvert fald. Først så skal vi til Hov Havn, hvor vi skal tage færgen til Samsø. Så lad os bare komme afsted. Vi er ankommet til Samsø, og vi tager lige på et lille andet træk i et vandhul, så følg med, så håber vi, at der er træk i enderne. Lad os komme afsted. Knæk og bræk til jer. Vi ses. Det bliver jo fandme sjovt for mig, ved du. Ja, det gør det så. Guys, nej, nej, nej.